Hello guys! Jeg var lidt til en 12, så en af de der 12-årige eller sådan noget. Eller når vi er 12, eller jeg er 12. Okay, så skal vi lave pizza i nærfryer. Okay, det er ikke så skørt. Er det her vakket rende? Ej. Au, det gjorde low-key rende. Brigitte, du skal sådan lidt med herover. Nå, er det der? Jamen. Ej, nej, det er sådan sjovt, det der. Nej, det lader jeg bare ikke, der kan Men, vent lige. Girlfriend. Nej, det der mand så virkelig næstiger os. Your boyfriend. Upsi. Ja, der er så vores klasse, der har YouTube, så det bliver sådan noget, hvis de finder dem. Den her. Vi har vundet deres. Ja. Nej, men hvad hvis jeg klipper, ikke? Og så når jeg har sendt den til dig, ikke? Kan du ikke sådan sætte noget rigtig musik på? Ballerina cappuccino! Mi. Det er en kort. Den gjorde den. Og den er også hård. Den er hård. Nej jo, så vi glemte det dirty mig nu. Ja, jeg sagde, at jeg skulle brain rot. Det der nu gamle. Jeg vil lige se ikke en lille så om tager en halv time og skærer sådan. Det gør det også. Hvordan er du skær? Altså, nu kan jeg ikke engang finde. Ej, godt. Virkelig lille. Jeg føler mig lidt ligesom de der sådan 9-årige piger, der sidder og laver. Jeg sidder på et værelse. Ej, det er så godt. Så du godt det? Nej, men det bliver i videoen. Og jeg har også lagt græs, lyd den der. Nå ja. Ja. Guys, skulle lige have følt den her. Profil. Nice. Ikke op på skuldrene. Ikke op på skuldrene. Ej, wow. Ej, ja. Don't turn around. Don't turn around. No. Du kan bukserne af mig, det får du helt ikke. Du er jo i trøje af. No. Ja? Ja. Ah, man kan perfekt se det. Okay, film mig lige mens der er jeg lige spiser det her. sådan hjemme hos Marie. Det skal vi nok også begynde på grund af bare fordi det er Nu vi skal have kylling. Det var altså lidt vildt. Okay. Let's go down to her room. Okay, jeg findes også. Altså, det her er det sådan... Jeg tror, Rigitte tror, det er hendes kanal. Hvis hun har en læsekanal, der hedder Rigitte og Danny. Kenny, så gå ind og følg den. Og pige berør hende.
Hvorfor? Det er svært. Bro har taget hele stolen. Ja. Let's do a taste Guys, test. hun har taget hele stolen. Bro er så fed, hun skal bruge hele stolen. Okay. Bedst! Vi kan ikke se min ballon. I need to fart. I need to fart. Film. I just did. Film. Hvis Marie har mærket at spise med kniv og gaffel, nu gør hun det selv. Ja. Det kan jeg selv indrømme, jeg gør. Nu. Nu spiser vi nu. Ej! Jeg tror, jeg spyttede lige på dig. Nej, du gjorde ej. Nej. Jeg hører den bare falde. Nej, nej. Idiot. Hvad var det, du gjorde? Så hurtigt. Ja. Jeg rørte i mit hjerte, kunne jeg mærke det der. Hvad? Shit, jeg får som om jeg har ramt den der pizzastykke på hans ærme. Det er bubblegum. Men jeg så kigger det igen. Det gav, undskyld, det gav lidt, det der film. The fuck is that? It's black. Oh. Like you. Wow. Den vej. Mine ord, jeg er blevet kaldt for ulækker bleg. Ej. Og den person kommer nok til at se det her video, den der sagde det til. Guys, tidligere i dag fik mig og Rikke til en faxe og en is, så hun kunne ikke spise resten af isen, så jeg kan se, hvad hun gjorde. Nu smager... Hvorfor er det gult? det er is. Why is it yellow? It's yellow stuff. Det er du pisset, altså. Skal man tænde med en julebinder? Men beauty blender, det er jo til min mand. Guys, mit hår var lige faldet i den der lort. Yes. Nej! Det gjorde den bare ikke! Marie, for du fucking... Nå. Let os do... Kan vi ikke godt æde noget mere mad? Jo, kom så. Kom så. Guys, det her det er faktisk det er mit hus. Eller mit stue. Ej, du kan ikke sige noget. Mig der filmede, der er en bugter-event der. Men det er bare et problem med, at vi stadig er sultet. Så tager jeg det. Jeg knækker. Mor, tænk ligesom en 12- og en 13-årig. Nej, jeg vil Jeg var sådan nogle piger. Meget gerne. Hvad vil du gerne have? Jeg vil det gerne have. Hvad er en smoothie? Så spise havgrøn, kan jeg så? Og skal det fortsætte usundt? Nej, men det, jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Skal jeg optages? Why? Vi kan gå på trampolinen. Udenfor. Den er lidt våd, så jeg skal lige hurtigt hælde vandet ud. Shit. Nice. Bombodillo krokodillo. Vi filmer du en forflip. Forflip, hvor Ej! Jeg kan bare ikke finde ud af det. Ej! Furry talk, ej! Hashtag wanna be furry. Hvad nu? Hvad nu? Raise your ja, ja, ja!